Velkommen til den her video. I dag der spiller mig og min ven Svende, hvad det hedder? Breaking Story. Ja, Breaking Story 2. Og husk lige at tjekke Mester Svendes kanal ud. Jeg hedder bare MR Svende. Ja. Og så har jeg lagt 3 videoer op, hvor jeg spiller. Ja. Ikke nogen musikvideo. Ja. Lige så jeg ikke bliver fanget der igen. Det er fordi, at senere, der hvor vi spillede sammen i dag, der blev han sådan fanget et sted. Men det er... Og der optog vi faktisk. Ej, prøv at se, hvor kæmpe ham der er. Han er jo kæmpe. Han har brugt Robux. Det har han sikkert, men... Venner, kan I godt se, hvor kæmpe ham der er? For mig er han lille, fordi han er langt væk. Okay. Jeg siger overhælder, der bliver. Gør du? Nå, men jeg tror, vi skal skynde os ind. Ja, hvorfor bliver jeg faktisk lige pludselig lige så hurtigt, som du var? Men vi er sådan... Vi bliver langsommere, når vi går herude. Spændende. Kender du godt det her? 6-7. Ja, selvfølgelig. Det havler, vi skal indenfor. Jeg skynder! Løb! Kom, må jeg vise dig, hvordan vi kan bruge vores drinks. Hvordan? Men jeg vil ikke gøre det endnu, hvis jeg var dig. Det ved jeg heller ikke, hvordan. Nå, men så... Jeg vil ikke se noget. Du begynder... Ja, det er også mørkt lige nu, men... Så skal du træne, og så kan du drikke den der drik imens. Men det vil jeg ikke gøre, hvis jeg var dig endnu, fordi at lige om lidt, så kommer der sådan... Så kommer skærmen op, og så skal vi så se, hvad vi skal gøre. Prøv at se, hvor mørkt det er, men jeg ligger stadig her. Det ligner faktisk, at jeg sover. Det er godt, det ligner. Jo. Ej, hvad? Ej, hvad sker der? Det siger noget. Sådan der. Oh, yeah. Nej, nu er det. Og sådan der. Lad os se. Secret Evil Violent Pace. Det ser så... Kan du ikke sige det på dansk til dem, der ikke kan forstå engelsk derude? Ja, det er en hemmelig secret base. Altså, Hemmelig base. en hemmelig skjult ond base. Ja. Det er fordi, at i Breaking Story 1... Brød ind 2. Så spiller vi lige nu på den. Ja, på dansk, men... Ej, der er en, der har en banehammer. Lad os tjekke i skufferne. Der er penge! Der er penge! Ja. Jeg har fundet en nøgle. Jeg har fundet en nøgle. Okay, ved du hvad? Hvor er du henne? Jeg skal også lige træne mine ben. Svende, tag et god ben op. Nu har jeg et god ben. Jeg er lige ved at træne. Det gør jeg også. Og jeg drikker min. Men du kan gøre det flere gange. Prøv at se, hvor hurtigt du gør min. Jeg kan også gøre det i det her. Ja, det kan du også. Det er fordi, at... Jeg løfter ikke nu. Jeg skynder mig lige herover på en af dem her. Ham der ved siden af mig, det er Svende. Ja. Ja, det var ham, som faktisk vælgede. Altså vælgede mit navn. Men jeg var ikke. Jeg skal bare have 2 løb. Så skal man så løbe op på dem her. Men Svende, skal du ikke ned og have et koben, sådan at du kan smadre de onde, som kommer? Svende, du er meget uheldig. Der er ikke flere ting, som du kan slå med. Det er ikke så godt. Jeg skal have 3 løbesko. Ja. Men venner, jeg går lige ned til den der nøgle igen, fordi det er... Jeg tror, jeg ved, hvad den er til. Jeg tror, den er til at lukke onkel Pete ud. Skal jeg ikke? Ja, det er det. Du skal ikke.
Sådan der. Godt, nu har jeg fået Kan 3. kan hjælpe os. Top to repeat. Okay. Nej! Ja, hvorfor kan jeg ikke drikke mine ting? Nå, det er fordi, det siger også nogle gange med mig. Det kan godt være en okay. Jeg har faktisk fundet et æble. Jeg skal have 3. Vent hvad? Så det betyder, at jeg kan ikke komme op i kampen. Men Svende, prøv at følge med mig, så har jeg en idé til, hvor du kan blive. Nej, nu kommer der podcast. Du kan bare trykke skip over. Nej, jeg skal lige se breaking news. Sådan. Okay, prøv at se mig. Jeg står bare der. Ja! Ej, det var ham derovre ved skærmen. Evil news, onde nyheder. Breaking news. I Scary repeat, breaking news. Larrys Scary Larry's krop body er has væk. gone missing after his defeat. Now, a few weeks later, there has been a break-in at our secret ether base by a group of intruders. They look weak and should be easy to beat. We are preparing 3 waves of backup to Nej. defeat them Ej, prøv at se once mig. and Jeg for kommer ned i all. bunden af skærmen. The first wave of backup is Det leaving kan jeg now. se, men prøv at se nummer Our 3. new Der er leader der is sådan en Scary kæmpe... Mary. Det er She's Scary meaner, Mary. more evil, and will put a stop to the intruders. Nej. Det er Scary Mary. Mary. Prøv at få cola. Nej, nej, de kommer. Svende, jeg vil råde dig til at gemme dig. Men du må ikke gemme dig herinde, for ellers dør du. Hvor Kom op til mig, du må ikke gemme dig herinde, for ellers så dør du. Nej, Svende, Svende. Du kan dø. Kom. Dø, hurtigt. Nej. Okay, du bare kravle op ad stigen og gemme dig deroppe. Ja, han går derop nu. Og ikke hoppe ud over, så mister du også liv. Ej, det er så fedt. Okay. De kommer nu. Det er tid. er jeg hurtigere end dig? Men du ved godt, jeg har cola. Så skynd dig ned. Det gider jeg ikke hjælpe. Men du kan få penge, og så kan du bruge det på mad. Men okay. Jeg skal være den stærkeste. Det er lidt for sent nu, fordi at jeg er tæt på at dø. I det mindste så har jeg 40. Faktisk er det 60. Venner, synes I, at jeg skal bruge det på mad, eller? Det gør jeg. Jeg har ikke nogen penge. No. Det kan jeg ikke, og det kommer jeg nok heller ikke til, fordi ja. No. Der var lige penge. En cookie. Det kan jeg. Endnu en cookie. Og penge. Det er jo som et museum, som jeg sidder og hører her. Yay, et æble igen. Jam. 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 Hvad sker der? Lad os se. Ja! Det er fordi, at så når man er derovre, hvor man kan defeat bad guys, så får man 2. Så spawner der penge der. Det skal derop. Sage ladies and gentlemen. Det er fordi, at heroppe, der er der så penge til. Nu får jeg lige 3 money. Money. Jeg skal ikke kæmpe for det. Nå nej, jamen det er fordi, at der spawner sådan. Jeg troede lige, at jeg skulle til at med sådan. Der er en, der har en bane. Du har ret. God. Er du? Jeg har dem 3 i alt. Hvad? Nu tror jeg altså godt, jeg kan kæmpe. Tror du ikke også det? Ja, men du skal være i level
4 eller 5, så er du sådan 7. Begge ting. Ja, jeg drikker den her. Vi skal være klar til næste backup kommer. Hvad? Jeg kan ikke træne mere. Nej, jeg har lige drukket det. Jeg kan ikke træne mere. Og nogle gange så kommer der sådan noget grønt på den her, og så skal jeg bare klikke så meget jeg kan, og så... Jeg har fået grønt. Og så der er den! Jeg fik den ikke så godt. Prøv at se, hvor stor ham der er, som bare går derovre. Jeg tror, den er den. Okay, godt. Shit, det går langsomt, når man har det hårdt. Ja. Hvad? Jeg har mistet min sporty drink. Ja, det er fordi, at du har brugt den for mange gange. Mister den. Nej, jeg brugte den ikke der. Jeg havde den bare i min inventory. Ja, Svend, prøv at høre. Det er fordi, at når du har brugt den fuld gang, så ja. Så forsvinder den. Ja. Men den forsvandt ikke med det samme, Ja, da jeg brugte den. ja, men Svend, det kan meget tit ske og meget let ske. Så bare roligt. Det er ikke fordi, at der sker noget. Jeg fik den faktisk god. Jeg kan bare hele tiden sådan her. Den er mega grøn, så der kommer en grøn. Det kommer 10. Og nu skal jeg gerne lille 3 her. Sådan der. Nu får jeg virkelig. Oh my god, det går hurtigt. Oh my god, det går hurtigt. Og det er det, by the way, inde på GM-kanalen, de sidder og spiller. Du burde ikke træne mere. Jeg skal derop. Sådan. Jeg tror, den næste backup, den snart kommer. Den kommer faktisk nu. Perfekt, tak. Skal jeg hjælpe? Der er 4 muskler nu. Godt, men jeg ved ikke, om jeg skal hjælpe, fordi at jeg plejer tæt på det. Ved du hvad? Jeg vil se den kæmpe. Jeg vil se den slås. Og Svende, det værste er, hvis vi ikke klarer backup 2, så er det game over. Jeg hopper lige hurtigt her. Så ser jeg kampen. Er vi klar til? Venner, de kommer nu, og jeg vil gerne herop. Liv. Ja, der. Alle de slås os. Nej. Svende, du skulle jo ud derfra, fordi nu dør du, når vi kommer i gang igen. Gør jeg? Ja. Det kunne du godt have sagt. Okay, Ja, det sagde jeg til dig. Eller, du klarede det, men du er meget lav. Hvis du faktisk havde været med til at slås i den første backup, så burde du have været død. Okay, der kom en anden wave. Jeg vil råde dig til at finde noget. Ved du hvad, jeg gør lige sådan, at du kan få noget med, fordi at jeg kender et sted, hvor man kan finde pizza og sodavand. Prøv at se, nu har jeg lige fundet en pizza. Og den kan alle tage fra.
Jeg tager så lige alle 3 pizzaer. For en sikkerheds skyld. Ej, det er risky. Svende, du kan by the way få 3 stykker pizza, når du kan, hvis du går ned under der i køkkenet lige om lidt. Godt, du fik den nu. Eller nej, det var nogle andre. Det er da umuligt, når man først er holdt op med at løbe der. Sådan der. Hvis du går hen i køkkenet, så kan du få pizza der. Og du kan endda få 3 stykker. Men har du styrke nummer 4? Ja. Godt, det er sygt godt, Svend. Nej. Det skal vi ikke tænke på, okay? Det er nogle andre, som gør det. Okay? Det er fordi, at poweren den går ud nu. Creepy. Nå, Svende, kom. Du skal herover og slå på døren. Med din... Ja. Bare gå over og tryk på døren. Herover. Kom. Så kan du åbne. Okay, løb! Hej. Er du okay? Man kan tage en pizza. Nej! Jeg vil ud. Svende! Svende, du kan meget let dø der. Nej! Du dør! Svende, det der, du skulle ikke have gjort. Tror du, jeg har dræbt ham? Du har ikke dræbt ham, han er stadigvæk i live. Ej, Svende. Du bliver nødt til at finde noget mad, ellers så dør du. Jeg går herud og hjælper med power. Det kunne du faktisk også gøre. Men hvad du gør, så ikke tryk ned i bunden, for ellers så dør du. Nej, poweren den er allerede tilbage. Jeg glæder mig ikke til Wave 3, så virkelig ikke. Kan man blive fanget ind i gymmet? Den her? Ja, hvis du bliver fanget derinde, så er du død. Jamen, jeg bliver ikke fanget, hvis jeg kommer op i røven. Nej, det gør du ikke. Men du må heller ikke hoppe ned, så, fordi så dør du også. Fordi at du tager fall damage op. Hallo, hvis de ikke har... Nej! Du har alt for lidt damage. Hvis jeg var dig, så ville jeg ikke gå oven på den. Nej, Svende, du dør, hvis du gør det. Svende, de 2, vi skal gemme os over i toppen, fordi ellers så dør du. Okay? Okay, godt. Bare lige deroppe. Hvordan mister jeg? Gør den her mig svagere, hvis jeg ikke er i level? Nej. Svende, hvad end du gør, så bliv heroppe. Men jeg troede godt, man kunne gå ud på dem der. Nå, det kan man ikke. Jeg havde 3 sko på. Vi skal bare blive her. Nå, det er, hvor meget speed du har. Og jeg har 4 husker. Hvorfor sagde du også til mig, at jeg skulle åbne den dør? Den ene. Sagde du mig, wow, hende der, hun er meget speed. 4 speed, det. Jeg tror det er... Der er det! Prøv at se bossen af dig, men ham kan du først fight mod, når de der, de bliver fyldt. Det er creepy. Så det er de ældre, der skal beskytte børnene, som er os. Ja, børnene, de må også gerne kæmpe, men ja. Mister man liv i hvert fald nu fra det her sted? Yep, det gør man. Nej, herfra. Bare i den her stil. Ja, det gør du. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det er kun onkel Pete, som kan skade ham 1 liv. Er du klar? Ja. Nej. Oh my god. Nej. Alle sammen kæmpe mod ham.
15 liv, og du har under 15. Du bliver nødt til at få noget mad, for ellers så dør du. Shit, det var så på at falde. Prøv at se, hvor mange der bare slår sig mod ham. Jeg tror, det her det bliver klaret hurtigt. Kom der. Den store nu. Stop, sige. Altså, stop, se. Stop, se. Stop, se. Stop, se. På engelsk skulle det nok blive lige se. Ja, det kan godt være. Der skal du blive dansk. En gang er sejt. Ja, vi defeated ham. Nu kan vi hoppe ned. Woo! Det gør vi. Godt, så går jeg ind og træner min. Svende, det er så tæt på, at vi kommer til final. Så kommer vi til finalen, hvor vi skal kæmpe mod Skandinavien. Og det er ikke rart. Det kan jeg sige dig. Det er jo umuligt at styre det her på en telefon. Og på muskler på en telefon. Synes du? Og på løbesko på en telefon. Hver gang jeg lige skal lidt tilbage. Ja. Hov, nej. Og nu bliver jeg lige tippet af. Yes. Nej. Det skal vi, Mary. Det er nok. I nørder, I har irriteret mig for lang tid. Jeg har eksperimenteret til at komme tilbage. Ja. Yeah. Nej. Jeg dør. Jeg er inde i træningszonen. Nu skal vi derind. By the way, min ven, han har meget stor chance for at dø. Men jeg har nok 25%. Nu dør jeg. Det kommer an på, om du kan undvige alle hendes angreb. Så dør du ikke. Du skulle heller ikke have angrebet derinde ved pizzamanden. Det skulle jeg ikke have sagt til mig. Ja, så kan du åbne her. Nej. Skal jeg gå ind her, eller hvad? Nej, det skal du ikke. Det er fordi, at du skal tage batterier op, og så skal du så komme ud her. Sådan der. Bare kom hen til indgangen til... Okay, kom. Svende, du skal ind her. Og hvad end du gør, så ikke hoppe ud over. Fordi så er du købt. Det er Scary Mary. Det her. Kan man gå på de der liner? Nope, det kan man ikke. Nej. Jamen, jeg har selv prøvet det. Hey, du skal ikke slå mig. Hvor du har en bedre slå på den, jeg har. Det er fordi, at jeg har sådan brugt penge på det. Altså inde i spillet. Det er ikke Roblox. Nej. Det er virkelig godt. Nå. Vent, nej. Det kan jeg ikke, men Svende. Jeg vil gerne have, at du passer lidt på, når de andre, vi skal slås mod dem der, for ellers så ved jeg med 100%. Ej, vi skal ikke grine. Vi skal ikke grine. Stop. En diamant-ting. Du har, og det griner de af. Hey, that's so bad. Hvorfor står ham der lige der? Jeg kan ikke bevæge mig. Nå, men det kan jeg faktisk heller ikke. Der er ingen, der kan bevæge sig lige nu. Men det kan vi snart. Jeg er helt klar til at gå derop, fordi jeg lige om lidt så får vi. Jeg er lige på broen. Nej, det kan du ikke, så dør. Den kollapser. Jeg faldt ned. Jeg faldt tusind ned. Og så var der også, jeg faldt ned. Jeg faldt tusind ned. Nej, løb!
Løb væk fra de røde. Godt. Nu er det nu, der bliver intenst. Det kan jeg. Okay, pas på, du må ikke gå tæt på hende, før hun står stille og hey, hvad laver du? Hvad laver du? Du skal med. Lad os danse. Nej, du ved ikke. Ja, det er det. Ja, det er hendes kræfter. Ja, det kan vi drage. Så fik vi taget hende måske. Hey, hvad vil du der? Hvad laver du? Hvorfor hopper hun der? Nu skal vi... Okay, løb væk! Fordi nu kommer der lava. Jeg er lige død. Jeg havde synes det til det der. Løb! Ja, og så svømmeløb. Ingen sted. Hun kommer ned nu. Hey, Scary Mary. Ikke igen. Hun siger en lille smule hurtigere. Ja, det kan jeg godt se. Hvad så? Jeg er altid så tæt på. Jeg klarer ikke det her. Vent, der er en rose med det. Nej! Så gør det ikke. Nå, men så knapper den sådan sammen. Det er så dyrt. Du skal marry. Det har jeg så. Nej! Jeg havde ikke set det! Lad mig græde. Den har vej! Det er intens. Det er alt for hurtigt. Den har vej! Jeg er sammen. Og nu er det den her vej. Ej, hvor går det hurtigt. Okay, godt. Hvad skal vi nu gøre? Oh my god! Så dør det er alt for intens. Jeg er så tæt på det. Nej. Ikke igen. Time for your final dance. Nej. Du går med det mega hurtigt. Hey, hvad laver du? Hey, nej! Kan man ikke skade hende? Det er sindssygt! Greg han døde. Venner, vi fik vi døde! Nej, det har jeg ikke. Nå, jeg går hen til Lotte. Det var ikke så. Jeg kan ikke godt. Nå, men det var alt for den her video. Nej, kan vi ikke? Hej, hej.